Hej og velkommen til Ærede Produkter. Jeg har stolen Grimsby stående her ved siden af mig. En helt enkelt all-round kontorstol uden de helt store digidarer. Men for en i hvert fald højde og drøjde ligesom mig, passer den ganske udmærket. Der er sådan lidt formstøbt sæde, som man sidder meget behageligt i. Og der er faktisk også en meget fin lænestøtte. Den buler lidt ud her i siderne, hvilket der er nogen, der ikke synes er så behageligt, at man sådan ligesom bliver skubbet lidt frem, så alt efter, hvordan du er formet kropsmæssigt, så kan det være rigtig rart, det kan også være rigtig ubehageligt. Det er et spørgsmål om at prøve sig lidt frem og mærke efter. Men ellers, du kan justere den op og ned, som man jo skal kunne. Den har den her lidt kip-funktion, som du også kan vælge at låse, hvis du ikke bryder dig om det. Men nok ikke en stol, jeg sådan vil anbefale til hele dags brug på et kontor. Men har du meget varierede arbejdsstillinger, hvor du både eller arbejdsopgaver, hvor du både har opgaver, hvor du sidder ved computeren, men også opgaver ude af huset, eller du bevæger dig meget rundt, så er den her ganske udmærket.